Her er historien om sag B til dit PH-problem. Hallo, hvem er her? Ding ding. Fuck af og skrid. Eller din hund bliver gravid. Hakkedakke skov, sut vores plov. Vi dak et blå, ja tak. Vi dak, sur PH. Vi dak, får dig op og stå. Du ringer, Vi bringer. vi bringer, Du ringer. vi bringer. Lad være piv. Miu, miu. Hold den stiv. 3 gamle drenge med stiv pingvin. På techno, saft og kioskvin. Teknosved på dobbelt hej. Kører rundt med kætterkage. Min makker råber. Du ringer. Vi bringer. Mens han danser oven på en pink container. Hun spørger, er I helt normale? Han siger nej, men vi har hyggefingre til dig i dit baglokale. Du savler. Du kravler. Du kravler. Vi 3 gamle kaospiloter på snaps, drikker plastikpatroner. Intimfabrikken kører rundt som et omrejsende intimbordel, der finder Danmarks sureste Understel. Technobajer, dem drikker vi selv. Intimbutik på teknotur. Sved imellem med skorpekur. Pinkhy på vores klaver. Sur splat i et industrikvarter. Så det er tid til vi Sur PH. Vi dak, får dig op og stå. Du ringer, Vi bringer. vi bringer. Din hund bliver gravid, når intimbutikken sover sig i dit underliv. Du ringer. Vi bringer. Vi dak, Sur PH. vi dak, får dig op og stå. Vi er intimbutikken. Kom ind og mærk rytmikken. Alt for skæv og gal. Vi giver hygge anal. Min makker vælter ind i baren med turbospray og ild i cigaren. Bestiller 4 shots og sætter nok et sådan er vi fuckhead sucker. En tinbutik bekæmper lugten sur. En tinfabrik på teknotur. Vi 3 gamle mænd på narkokur med oppustet Lego og gangbesvær. Men lederlige mænd i neonlyset skær. En tinbutik, En timfabrik samlebånd, af dum musik lækker rytmik. og superpik. Tak, Sur PH. Vi dak, får dig op og stå. Du ringer, Vi bringer. vi bringer. Du tager telefonen, du ringer. Koteletten springer. Du bringer. Disco biscuits. Er med i kode og banger. Har de makker gå fik kødbazaner. Kommer op med rykkebis og sovs fra fissebarn. Tag det som en mand, vi kalder det sure shots. Og sur lidt ekstra knas på klods. Det er livsstil for hoes som os. King of Cox. Ja, tak. Intimbutik med plastik og stik. Intimfabrik med cock juice som slik. Ja, hvorfor ikke? 3 gamle mænd på narkotur med turen begravet i poser der dur. De har en mission. Vi fikser dit underliv som en ægte baron. Bum, bum. Og du dufter igen af sovs i kondom. Din baron Forvandler dit sure sneglespor til frisk dose uden. intim sabe fra din mor. Du ringer med blodig mis. Så er det dig, Fisselis. vi dakkes ved. Du ringer. Hakkedakke skål. Ude med ploven, Vi dak, ja tak. akakadodak. Barn er suget tør for saft og pulver. Madpyr. Neden har aldrig været sundere. Os kan man stole på helt ind til huden. Især når menuen en indtagsmetode. Du ringer. Vi bringer, Du suger. vi snor. Du. Vi dak for alle med dårlig lugt, der elsker dak. Fucked.